Michael, vi har basistræning for de elever, der lige er blevet optaget i idrætsklasserne. Kan du ikke fortælle om det? Jo, vi starter her den 6. april med første træning, og det som der så skal ske, det er frem mod sommerferien, så har vi noget generelt skadesforebyggende træning, vi skal have kørt ind, og som vi skal have lært de her unge aktive. Så det er specielt design til at forberede dem mod de nye udfordringer, de belastninger, som de bliver udsat for, når de starter i idrætsklasserne og får et større, hvad hedder det, en større træningsmængde, eller en forventet større træningsmængde, end de har været vant til. Så der kommer til at være et helt konkret program, som de skal lære og kommer til at arbejde med fast, udviklet i samarbejde med mig som fysisk træner og vores fysioterapeut her i setup. Derudover så vil vi også have noget tid til rådighed til at både lave noget sjov, men også at have noget med høj aktivitet, noget kropsstyrke og forskellige aktiviteter og lege, sådan at vi får kørt en ekstra træning på og får tilpasset dem. De starter altså det her torsdag den 6. april. Ja. Hvad tid er det? Der starter vi klokken 4, og så kører vi frem til, hvad hedder det, klokken 5:30. Således at vi har mulighed for rigtigt at få dem arbejdet igennem og nå alt det, vi skal. Det er godt.